den her video. I dag skal mig og Nora spille Blue Lock Rivals på Bastolia account. Jeg bruger Igaguri, han bruger Shiguri. Ja, god målmand på hvidt hold. Ja. / gult hold. / bob hold. Tak. Ja, / bobhold. Victor, jeg er tilbage. Please. Vent, jeg brækker, der er sangler. Det kører jeg også bare flot, må man sige. Det var du ikke så god til i dag. Ja. Før i dag var jeg, altså der knækkede jeg William Sangler hele tiden. Nej, den kan man ikke tage. Sådan. Det der skal I bare ikke tænke på. På min gode account er jeg meget bedre. Ja, det er jeg også. Jeg bruger Kaiser på den account. Jeg bruger Don Lorenzo og Jeg gider ikke stå. jeg bruger Skibidi. Så bruger jeg også Yukimiya Rin. Ja, det er fordi, han har købt dem. Ja, jeg købte nogle ting. Jeg købte nogle ting, som I aldrig vil finde ud af, hvad er. Nej, nemlig. Yeah. Victor, var det dig, der sprød? Nej. Ham der. Au. Han har 106. 106 mindre end mig. 107, sagde jeg. Nå, ja, det er jo stadigvæk mindre end mig. Altså, ham der, han er på Kaiser, så ham kan vi nok ikke klare. Ja, så gode er vi heller ikke. Han lavede lige Ja. Han lavede lige i mamma. Han lavede super mamma. Suppe mamma. Victor, please her. Victor her. Bro! Han er jo også bare så goated. Ja, i hvert fald. I hvert fald også bare goated. Så goated han misser. Hvorfor gør han så god på dig? Nej, jo. Bimba, Victor, bumba. Victor, godt spørgsmål. Mit svar er, det ved jeg ikke. Okay. Det tror jeg alle svarer. Victor her! Ja, Godt nok et flot skud, mand. det ved jeg. Det tror jeg alle ved. Holy cheeseburger. Nej. Ham der, han er også virkelig god. Vi taber. Og hvad Gragas til? Jeg tror, kampen er færdig. Ja, det er den. Altså, det der er jo også bare, hvad jeg kalder perfektion. Perfektion. Ja. Ja, perfektion er det ikke bare... Yep. Så er jo lige, yep. Nu skal jeg skifte væk fra Igaguri. Nej, det gør jeg ikke. Victor, jeg går på grå. Okay, nu spiller vi imod hinanden. Okay. Nej, I skal være med hinanden. Red Dance. Okay. Bro, nu jeg kan ikke gå på dit hold, så... Oh my god. Skal ikke lave emotes. Hvordan misser han? Det forstår jeg heller ikke, Victor. Nej, du har Kaiser. Altså, Nej, det er ham, der har. ja, men du er sammen med ham, der har Kaiser. Ja. Pass the ball. Pest er det ball. Pass the ball. Pest er... Det der gik jo også bare godt, må man sige. Ja. Ham, der har Awakening. Oh, Oversøg, tror jeg. Nej, det er ikke ham på oversøg. Hvorfor har ham der? Han må ikke helt. Ligesom mig. Pass the ball. Bare rolig, vi har spillet det spil før.
har Vi vi også. over 100 mål. Jeg har. Ja, jeg har også. Har du? Har du fået flere mål? Ikke for slag. Har du fået flere mål siden sidst? Mange flere. Jeg har Mange. 130. Ja, nu så er jeg stadigvæk flere. Jeg har sådan 155. Din, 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 din. Din, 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 din. Han er sikkert til, at han spiller aldrig. Ja, det er jo nemlig det, der er meningen med Kaiser. Og det er irriterende, fordi han skyder bare helt vildt. Au, jeg prøvede at brække dine ankler. Du misser. Ikke. Sådan. Det var mig, der scorede. Nu har jeg også scoret. Ja, jeg har fat i målet, så. Jeg har givet de fleste af boldene, som... Ham der bruger også Kaiser. Ikke på dit hold. Han bruger også Kaiser. Ja, det ved jeg. Det er det, der er så lækkert. Det er det, der er så lækkert smækkert. Han bruger også Kaiser. Bare han bruger også Chico. Pasta ball. Pasta. Pasta ball. Ball. Vil jeg prøve lige at hoppe? Vil jeg prøve lige at hoppe? Det er dig, det er dig, det er dig. Nej, Victor. Jeg tænker dig. Altså, Nora, hvis du nu være med at spille den, så vil jeg tage den. Oh my Sigma God. Big O. Big W. Og pasta ball. Han mister bare bolden til Nora. Altså, hvordan gør han det? Og jeg burde egentlig ikke snakke. Hvordan har du den der emote? Jeg er god. Ja, Victor, jeg står bare som et kors. Det er der ikke noget sejt ved. Det er det da. Hvis han der sprød, så var han Så var han Sigma boy. Sigma boy. Kasta til chunker, hoche, danser, wista boy. Jeg har lyst til at brække dine ankler. I skal like og subscribe den her video. Jamen, det tror jeg allerede, de ved. Jeg har awakening. Nu og så har du da brækket dine ankler. Okay. Otte der! Bro! Nora, du er så irriterende seriøst. Ved du godt det, Nora? Nej. Så jeg vil lige nej til mit spørgsmål. Vent. Kan man godt se mig i baggrunden? Ja, ja, det kan man godt. Det er falsk. Pasta, jeg vil bare sige jo. Pasta der bowl. Hvad er det, jeres målmand laver? Det er rundt til sig. Ja, det ved jeg. Det er det, der er luksus. Selvom jeg egentlig ikke... Victor, det der. Er det ikke det ikke en ved igen? Hvad fanden? Er det ikke en, hvad hedder det? Exotic? Nej. Det er bare en epic. Er det? Ja. Det er Hawaii. Nej, jeg skulle lige til at tage det der æg. Ja, jeg var også gerne sådan et æg. Jeg har allerede taget nogen på den her account med dem. På min anden har jeg ikke. For mig. Hvordan får du bolden? Det ved jeg ikke, og hvordan fik de på? Stjæl bolden fra mig. Det er det, der er så lækkert. Den. Victor, hvad for assist er det? Næste gang går jeg med ham der. Men nej, jeg vil gerne være imod dig, Nord. Sådan jeg... Ja, nemlig. Nord, jeg skifter væk fra Shigori. Nej, Ikagori. Okay. Victor, kom med hold. Okay, chat, skriv ned i kommentarfeltet, om det er godt, at jeg skifter væk fra Ikagori. Jeg skal også op til at skifte, så... Vi skal se om, hvis jeg får en lille sagt. Jamen, det kan du ikke. Jakob, han fik et normalt spil, gjorde han ikke? Jo.
Når jeg bruger det samme som dig. Jeg fik kejser i normalt spil. Jeg fik Don Lorenzo, Yukimia og Shido og Rin. Men det var kun lucky spins, altså. Spil fix. Hvis det er mod ham, der er kejser. Er vi sammen? Ja. Hvis han giver mig bolden. Er det dig, der bruger ham her? Ja, det er mig, der bruger Shiganums, som jeg kalder dem. Okay, du laver hømme på dem. Ui. Vent, lad lige være med det der, Nora. Jeg kan ikke se mig. En. Vi fører over ham, der bruger kejser. Og vi er kun 2, og de er 3. Og de er 3. Og de er 3. Ja, okay. Han er ikke dårlig, ham der. Her, Nora. Pas. Jeg spillede der. Nej, han fik ægget. Sidste nørre stil. Når du bliver filmet, det ved du godt, ikke? Ja, det ved jeg godt. Jeg var lidt mærkelig nogle gange. Du mener altid. TikTok. I love TikTok. Talk, I love it. Nej, I love Instagram. Grammar. I love Instagrammer. Okay, cool. Du må ikke bande. Ja, okay, det snakker vi om. Jeg siger bare fuck. Jeg kunne. Ja, det er også bare noget at sige. Ba. Skibidi dop. Nej, Victor fik bolden fra mig. Ej, det er kedeligt. Okay, Victor, du har vores mor. Du sidder om mig på fingeren. Det. Nora, hvad laver du? Hvad laver du? Jo, det snakker vi om. Hvorfor gjorde du det? Han tror. Nej, det gjorde han ikke. Sidste. Hvorfor klikkede jeg lige pas? Nå, pas. Pas, teammate. Der var en, der brækkede ens ankler. Nå ja. Ham har brækket ens ankler. Det er jo nemlig det, jeg normalt gør. Victor har please. Men jeg scorer. Hvad nu skal du ikke gøre? Hvad nu, hvis jeg gør? Victor! Hvad? Og lige vand til dig. Okay. Jo, det er noget, du ikke. Bare ærgerlig, Sonny boy. Det er noget, min far bliver ved med at sige. Sidste regi. Hvorfor er du så hurtig? Fordi jeg bruger helvede. Victor, jeg tror så. Victor, jeg spillede hvad? Jeg spillede hos mig. Vent! Jeg kunne ikke bruge C-attacket! Spil fedt! Det var god. Så nu kan jeg. Ja. Det er ikke det gode tidspunkt her. Og så spiller du mig. Victor, spil, skynd dig. Victor, nu er jeg på ankle break. Victor! Jeg spillede ikke ham, jeg spillede dig, men så notifikationen af Burger King kom, så derfor mistede jeg bolden. Reaktionen af Nej, notifikationen. notifikation. Ja, notifikationen af Burger King kom, så derfor missede jeg afleveringen. Men Burger King, de er Ja, nemlig. altså æbedums og Afrika. Er der noget galt med det her spil, eller hvad? Men Nora, det er ikke engang løgn, der kom en notifikation af... Klokken er skot. Nå, der kom en notifikation af Burger King. Her, Nora, pas. Jeg er awakening. Ja, men nu skal jeg lige score her. Fordi det er mit morgenrutine. Nej, Nora, kan jeg huske min daglige morgenrutine? Bokler. Nå, okay. Spil Mr. Closen. Jeg har ikke mål, jeg har 3 rigtig streg. Illustrator. Og det der! Nu lyder jeg som en mand nu. Hvis du løber bare hele banen igennem, og så sætter du lige op kryds. Top ins! Nora, hvad er det, du laver?
så I ved det, der kommer en mere notifikation af Burger King. Der kom der lige en notifikation. Der er lige kommet en notifikation af McDonald's. Victor, jeg angriber. Nej, jeg nåede ikke at være angriber. Og jeg nåede ikke at aktivere min notifikation af Burger King. Ja. Ham her har McDonald's hat på. Jeg spørger ham lige, hvorfor sendte du mig en notifikation? Skriv ned i kommentaren. Hvad mig, Nord eller Victor? Altså, I stemmer selvfølgelig på mig, fordi I stemmer på mig, fordi jeg var the goat, og jeg er ældst. Oj, Lars Tønski. Det var mig. Ja. Jeg gik bare på et random hold. Please, ikke så. Målmand, du er så lol! Slap af. Det er bare et spil. Men målmand, du er stadigvæk dårlig. Målmand, fik du en notifikation af McDonald's? Jeg brækkede seriøst lige dine ankler. Det er den der sang, den får mig til at brække dine ankler. Champignon. Champignon. Sej. Han er ikke så sej. Hvad mener du? Hvad mener du? Nej. Er det ikke mig? Ja! Grunden til, at han lavede Nelle på mig, fordi jeg fik en notifikation af Burger King. Grunden til, at han lavede Nelle på mig, det er, fordi jeg fik en notifikation af Burger King. Og McDonald's på samme tid. I skal ikke tænke på det, jeg siger. Det skal I bare ikke. Notifikation på Burger King og McDonald's på samme tid. Ja. Yeah. Nej, det burde egentlig blive til en reklame. Hvorfor burde jeg? Ikke dig. Nej, han fik en notifikation af McDonald's og Burger King. Så har de bare sagt, pas. Ja, nu giver du mig bare bolden. Ja, det gør han også bare. Selv min kat kunne have taget den der. Så var der kun på en kamera. Hvad? Det er heks. Hvad heks? Er jeg heks? Score. Top bins. Jeg løber lige hen til ham. Kunne man godt se mig? Ja, kunne man godt. Ja. Han har bare skruet ham, der med sej. Sej. Han er ikke så sej. Så dig. Ja, det rimede ikke. Ligesom dig. Målmand, har du lige fået en notifikation af KFC? Han må ikke se mig, Bro, det var lidt sjovere, da jeg sagde, at jeg fik en notifikation af Burger King. Det kan jeg lige så godt bare sige. Målmand, du har bare taget den. Ja, målmand, du er ikke så lækker. Men så du mit lækre løb her? Nej. Jeg ved godt, jeg bare vil slappe af. Hvorfor fløj jeg? Fordi du ikke kan tage på det. Fordi du ikke kan tage på det. Hvad hvis man trykker for en målmand? Virker det så? Ja. Ej, det tror jeg ikke, det vil. Når ham der bruger Rio. Ja. Nej, han kan kopiere size. Nej.
kan han godt. Jeg tror, det ikke væve. Jo, han gør. Det er mig, der scorer alle sammen. Nå, var det der ikke bare grineren? Nej. Hvad skrev ham der i chatten? Pølse mix, ja. Alle ved, du godt kan lide pølsemix. Tralala, du kan lide pølsemix. Vi gider ikke se på ham. Nora, Lad være. jeg har lige fået en notifikation af den nærmeste pølsevogn. Victor! Tak, Victor. Nej! Du kom jo bagfra og tog mig bagfra. Men jeg har seriøst lige fået en notifikation af den nærmeste pølsevogn. Nora, jeg har lige fået en notifikation af den nærmeste pølsevogn. Nej, jeg nåede ikke at få det. Og Nora, jeg nåede ikke at aktivere min notifikation fra den nærmeste pølsevogn. Men du nåede at flyve. Victor! Nej. Notifikering for pølsevogn. Ja, nemlig. Nej, Victor. Du har lige lært at sige det. Notifikation for pølsevogn. Ja, det er jo bare professionelle, der får det. Mærkeligt. Hvad mærkeligt? Ikke noget. Notifikationen fra pølsevognen. Lillebror smadrer næsten en skål. Nå, det er også bare flot. Nej, du gjorde. Nej, du gjorde. Magma Sigma, bro. I skal ikke tage af mig. Se på ham. Jeg overgår ikke at se på ham. Han er alt for... Ja, det grimme. Det ord, der er det modsatte af pæn. Ja, nemlig. Nej! Det er klart. Nu skifter jeg Hickory for noget. For hvad? Det har bare været en god en. Hvad stikker? Nej, jeg troede lige, den stoppede på King. Men hvad fik du? Jeg fik Isaki. Nej, Isaki er dårlig. Så derfor sparker jeg dig i kuglerne. Jeg fik Nå, Gagamaru. Ja, Bro, Nord, du skal være målmand resten af dit liv. hvorfor? Ja, han er den bedste målmand i spillet. Okay, Jeg er gået på målmand for det. yeah, baby. Hvad er det, at teksten gør? Wow, okay, men godt til, den er virkelig god. Det der skulle jeg ikke tænke på. Burger King. Au, han fører mig ned. Ja, pas. Du står, kigger på stjerner. Jeg sprækkede jo deres ankler. Ikke så hurtigt, jeg tænker, hvor du løber hurtigt. Jeg har det ikke. Okay. Men ja. Victor, det første C-attack på den her, det er lidt mærkeligt. Fordi du kaster til bare noget mave. Nå ja, men holy. Der er ikke. Der er lukket. Nå ja. Log ud, log ind, log ud, log ind. Der er lukket min lader søst ind. Er det mod mig? Ja. Nej. Jeg tror ikke, jeg redder den. Du skal bare tro på dig selv. Du redder den, Nord. Du banger. Ellers så misser han også bare, men det er ikke det, der var pointen. Victor, du løber bare igennem hele banen. Og mister bolden af en eller anden grund. Det har jeg også gjort en gang, men Så er det jo ikke noget nyt. Det har jeg ikke. Her er pasta ball. Spil. Ankle breaker? Okay. Nej. Nej, de var lige ved at misse. Har den ikke stået? Jo, stolpe ind. Så var han bare heldig. Ja, han var bare en lille han er bare en heldig banan. Men kan så du, hvordan jeg ankle breaker?
Ja, så du også, hvordan ham der lavede heldig kartoffel. Ej. 0 saves. Ej, han har nok aldrig prøvet at være målmand eller sådan. Også bare. Far! Nu er jeg kommet til at kalde dig for far. Victor, jeg brugte det der C-attack, og jeg ramte den med... Jamen, nu er jeg kommet til at kalde dig for far. Så du er min far. Hvordan fik han bolden? Er jeg ikke målmand? jo, i hvert fald. Nej. Skriv i kommentarerne, om han er en god målmand, okay? Ja, det er jeg kun på. Okay. Det er han aldrig bare lige med dem. Victor! Okay. Han er seriøst aldrig en god målmand, altså bare lige. Hvorfor griner du? Fordi jeg fik lyst. Ja, bare på grund af det skal jeg jo ikke grine. Hvis jeg ved ikke, hvad jeg laver, når jeg går, jeg leger. Leger du? Leger du med Barbie-dukker? Victor, jeg bruger det der C-attack. Nora, leger du med Barbie-dukker? Fordi så vil jeg gerne være med. Nej, jeg kan ikke bruge det der C-attack. Nora, leger du med Barbie-dukker? Fordi så skal vi, næste gang du gør det, så lige invitere mig. Nej, tak. Nå, Og jeg leger heller ikke med Barbie-dukker. Nå ja. Det troede jeg. Gøtte, Victor. Ja. Jeg får ikke. Okay, det var ikke mig. Det er du Lars, der lige skruer. Du ødelagde jo bare lige stemningen. Den har altid været udlagt. Der ødelagde du den bare mere. Den har altid været udlagt. Ja, bro Braskisnøs. Nej, det der var Magnus. Det der. Skal jeg elsker jer, det der ting. Ja, Nora hedder det ikke også Magnus? Det hedder Agnus. Abenums. Ja. Så giver det bedre mening. Jeg er ikke god til at huske. Victor, har du ikke også brugt den der kraft? Hvilken en? Den jeg bruger. Nå, jeg kan komme Ja. Det var en af de første, jeg fik. Sidste, jeg vil sige. Nå, jeg var lige bare forægget. Kunne man ikke godt se det? Optager vi stadigvæk? Ja. Nej. Jeg lavede det der, hvor jeg kunne lade C-attack igen. Det tror jeg ikke bare så lækker. Nå, okay, det var meningen. Det der skal I bare ikke tænke på. Victor, angle breakede du? Ham der gør jeg. Kom, jeg vil bare gerne lege. Jeg vil bare gerne lege. Nej, Victor, giv mig en bold, please. Jeg vil gerne prøve angle break. Det er længe siden, jeg har angle breaket folk. Vent. Victor her. Nej, jeg vil gerne lige. Han stjæl bolden for dig. Men var det ikke lidt griner, jeg bare angle breakede den? Okay, chat, skriv lige ned i... Tilbage, fordi du angle breaker, jeg dem. Chat, skriv lige i kommentarerne, om det var gode angle breakers. Ikke? Det der ikke, det der var lækkert. Ja. Victor, tilbage. Jeg skal bare lige score. Vi mangler et mål, så har vi vundet. Neon. Sidste. Nej, Nora, vi mangler 2. Gør vi? 3 plus 3, 6. Der står 3, 6. Vi fører med 3. Vi skal kun have et mål hver. Dreng, bare lige så I ved det, chat. Nej. Ja, chat, bare lige så I ved det. Jeg er den klogeste i min klasse. Altså, det er jeg også bare glad for. Victor, så gik det. Hvorfor snakker du om det nu? Nu skal vi ikke snakke om skole, selvom vi skal i skole i morgen. Ham der er så irriterende! Jeg har lyst til at gå ham til en hamburger. Hvordan? Med at frityre stege ham. Victor, nu spiller du tilbage. Hvis jeg har bolden. Nu bliver jeg nødt til at score. Altså, du kender mig jo. Nej, jeg kender dig ikke. Okay. Jeg kender dig ikke. Jeg
Nora, lad være med at sige, hvor vi bor. Ankle break mig. Nej. Vil du blive ankle breaket? Ankle breaket. Her, pas, Nora. Ankle breaket. Nora, han kommer bare til at tage bolden fra dig. Ankle breaket. Her, Nora, pas. Pas! Nej. Det er det, der sker, når Nora laver ankle breakers. Victor. Victor, jeg er målmand. Hvad er det for en emote, de laver? Så. Jeg gider ikke være modstander. Du kunne ikke engang få lov til at gå ud som målmand. Jeg kender dig ikke. Jeg ved, hvor du bor. Hvad? Og Victor har lavet et bremsespor. Victor, kan jeg se efter blåholdet? Vent, jeg fik lige Shiggity. Jeg skal skifte. Jo, jeg sværger, hvis jeg får Legendary nu, ikke? Jeg fik dem igen, altså. Hvor banger er jeg? Ikke sådan. Victor, hvad for en kraft bruger du? Ja. Jeg fik den 3 gange i streg. Victor, jeg gider ikke være målmand. Jeg har kraft. Det er lidt. Kan vi så godt skifte kraft? Jeg kender dig ikke. Jeg pølser, hvor du bor. Jeg kender dig. Her, pas. Pas det. Nej. Du skulle have passet the ball, eller pastet the ball. Jeg tror, vi taber, fordi ham der er Nora, du ved godt, Nora jeg lavede Ninja Turtle, imens jeg lå nede på jorden. Det er sådan ikke sjovt. Okay, her, spil mig. Så ankle breaker jeg dem. Spil mig. Spil! Hvorfor? Altså, han gider ikke takke mig. Han ved, hvad ankle break er, og jeg ikke haft det flot af ham. Som stykker. Nu viser jeg dig, hvordan. Prøv. Det er ligesom mig, det der. Er du enig, hver gang man lige præcis vil det, så kan man det bare ikke. Ja. Vi tager bolden fra ham. Get on your knees. Holy. Nej. Hej! Jeg bliver lige med håndet på. Han kommer ikke til at score. Han sigter sikkert ned ved jorden. Tæt nok på. Ja, pas. Pas det. Det er en pølse. Pas det, ball. Altså, det er en pølse. Det er en pølse og en pære. Er der? Jeg kan se, hvordan jeg kaster dem op i luften. Ja. Jeg skal lige hurtigt spise nogle ærter. Jam. Sådan. Nu er jeg forfrisket. Her, Nord, pas. Nord, pas. Nord, forkert mål. Pas. Jeg kender dig ikke. Vi kan det dig. Nej. Var det ikke? Nej. Nå, jeg kan ikke se, jeg kan ikke kende forskel. I ligner hinanden. Pasta er noget Brasil. Pasta. Er noget Brasil. Okay, ham der er enkelt. Målmand, hvis du scorer en gang til, så din underbukser bliver brun. Ja. Det er også bare en måde at tro Det folk. er vigtigt, at putter ikke først. Nej. Han nu spil mig. Jeg spillede dig. Så har du også bare taget bolden. Og så spiller du mig ind igen. Her. Hvorfor? Jeg skulle lige hurtigt gøre det der. Jeg blev nødt til det. Ham der brugte den Lorenzo. Ligesom mig på min gode account. Score. Nej! Nej, Nora! Hvad er det, du laver? Ja, men du er ikke målmand. Hvorfor kaster du det så? Fordi jeg fik lyst. Det var lidt sjovt. Jeg kender dig ikke. Jeg er sutter på mor. Nora, du bliver optaget lige nu. Ja, det glemte jeg ikke.
her. Typisk. Victor, jeg spillede der. Det der var ikke mig. Jo. Nej, det var... Det der var ham, der bruger den Renzo. Jeg hader det. Men han havde nok også dig. Okay. Jeg kan gå til wow, en mærkelig awakening. What the fuck? Mister jeg bolden uden nogen grund. Grunden til, at jeg ikke bevæger mig, er, fordi jeg lige hurtigt skal have noget nærter. Nu er jeg fuldt forfrisket. Uforfrisket pølser. Victor, nu skruer du. Vi sætter helt fri. Victor, bare skyde den over målmanden. Jeg skider den jo over målmanden. Ja, den over. Nå. Og så misser man. Hvordan griber han den der? Jeg vil takle dig, mand. Victor, jeg har awakening. Giv mig den. Du kan ikke engang bruge det der tag bare lige. Man skal være målmand, før man kan bruge det. Okay. Ja, nu ved jeg det. Victor. Han redder de sindssygt umulige bolde, men han redder ikke de lette. Victor, jeg dækker for dig. Der er ingen, der vil se på dig. Der er heller ingen, der vil se på dig. Okay, man kan ikke... Andre kan godt finde noget af en break for det. Victor, hvad laver du? Du er der. Bro, no, jeg var i gang med at spise ærter. Hvad spiser ærter? Min mor gav det til mig. God mad skal ikke gå til spilde. Ærter. Er det godt noget? Ja, pas. Okay. Jeg skulle bare lige have angle breaket ham. Hvor er Victor? Ja, Victor, op ad. Ja, jeg Victor, ja. Du spiller heller ikke mig. Nej. Ja, jeg kunne nå det. Ja, så ser vi det. Victor. Nu spiser jeg lige mine ærter. Hvis jeg får bolden, så... Nej, der er ikke flere ærter til dig. Okay, jeg spørger lige min mor, om der er flere ærter. Angle break lige. Nej, der var ikke. Jeg skal lige smide et påskæg. Jeg tager lige min sidste ært. Jeg tager lige min sidste ært. I vandt. Nå, hyg med det. Vi gør det bare ikke. Ebbe. Numme. Nej, jeg er ikke engang kan se nu. Victor, jeg ser det igen. Hvad? Jeg ser det. Oj, lækkert, smækkert. Nu er jeg CF mod dig. CF mod CF. Eller trykker mod trykker. Jeg kender dig ikke. Holy, jeg er en goalie. Ja, jeg er en goalkeeper. Jeg ved, hvor Victor bor. Og han har min adresse, når han putter i bordet. Nå, okay, den er enkelt break. Derfor aldrig snak dårligt om mig. Victor. Din lille skættel. Jeg røg ud for CF. Nå, dejligt. Nej! Nu var sådan, hvordan du taklede mig. Jeg har ondt i kuglerne nu. Hvad for nogle kugler? Ikke noget. Nu er det bare, du taklede mig, så ramte du mig lige i dilleren, så fik jeg ondt i kuglerne. Hvordan kan man få ondt i kuglerne i spil? Okay. Nora, lavede du lige ord om... Ham der bruger Nelly sagt, jeg er sådan. Ja, Nelly Diller.
Når jeg tog lige en eller andens påskeæg. Nej, der var en lidt. Nej, gjorde du? Fik du et påske? Ja. Nej. Ham der står bare og venter på et påske. Når der lige spawnede et lige ved siden af ham, så fik jeg det. Jeg kender dig ikke. Det der var bare fint. Du blev også selv ankle breaket. Han fik jo hævn for mig. Jeg er bare en lille noob. Jeg vil gerne have bolden. Nej, du er ikke så flot. Jeg skyder mig. Nej! Nej, hvor er det mis, mand. Ja, pas Hvor da. er jeg den eneste, der gør noget? Pas da, no Brasil. Ham der er irriterende. Han står og venter på et påske. Eller han AFK. Okay, vi har den gode målmand. Sagde han var god. Hell no. Hell no. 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 I må ikke kigge på ham. Jeg er lidt pænere. Når... Det der skal ikke til. Når din arme. Chong Li. Wow. Når du skulle bare lige lave orden. Nej, ham der bruger mit yndlingsattack på Melisand. Og hvis min målmand redder den der... Det kan man ikke. Jeg er lidt pænere, som kig på mig. Det vil jeg også sige. Hvorfor tager Alba bare? Hvad sagde du? Ansu Fati. Hvordan fik jeg ikke bolden der? Altså, chat, I så det. Jeg har scoret alle 3 mål. Mod en, der får Nelly Saki. Jeg er en. Det vil sige, jeg har kun 1 mod alle jer. Faktisk 2. Jeg kender dig ikke. Vi skal lidt påske. Jeg fik det. Men du fik ikke bolden. Jeg hader min teammate. Den gjorde sådan, jeg ikke kunne se noget. Nej, jeg var der spillet for langt i feltet. Ja, du fik vist lige en melsauce. Jeg ved, du vil gøre det lige om lidt. Ja. Jeg ved, du prøver at ikke break mig. Vi har ikke... Nej, vi har Ash målmand. Jeg kender dig ikke. Jo, jeg kender dig godt. Nej, jeg ved ikke, hvem du er. Hvordan brækker jeg min ankel, når jeg står op? Hvad? Hvem var det, der fik? I don't know. Hvad? Jeg kender dig Hvor ikke. er det ankle break? Chorio. Eller Chorio Cheetos, som jeg kalder det, men det er ikke pointen. Kilos. Bollet. Hvad laver du derovre? What the? Hvad? Hvorfor røg bolden? Jeg skulle lige hætte den i gang. Nej, du nåede
Siger hvem? mig. Ej, boom. Jeg takler dig nu. Nå, okay. Du troede ikke på det. Nej. Hvorfor hoppede jeg hen til bolden? Jeg nåede at skyde. 7-5. Jeg skal lige hurtigt sniffe mig i gang. Jeg skal bare lige sniffe mig i gang. Ja, Victor scorer nu, fordi vores målmand han er nu. Chippet over ham. Jeg kender dig ikke. Hvor? Hvordan fik du bolden? Målmand, du har bare reddet den. Ikke spørg mig, Victor. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Du hacker jo. Du fik bolden og var ikke engang tæt på mig. Hvordan kan jeg forklare det? Du sagde, og Dyson sagde, at du havde styr på det. Jeg er sikker, er det ikke bare min Burger King notifikation? Eller min Burger King min Burger King tingeling. Hvis du var bag mig, så er jeg ikke breaket dig bare. Nogle gange så er du bare irriterende. Ved du godt det? Ved du godt det? Cheat Speedos. Ja, nu skruer du, og I vinder. Jeg har jo Speedos på. Speedos? Vi kan godt være Speedos. Er det ikke de der badebukser, der bare er neon? Det ser virkelig mærkeligt ud. Prøv, Peter Lars. Altså, prøv. Jeg spildte bare tiden. Jeg blev til en tidstrækker. Okay, ja. I havde ikke med Nelly Saki. Hvis ham der Nelly Saki var der. Okay, tak for at se den her video. Vi ses i næste video.